Når vi hører Guds nåde i ord og forkynder evangeliet, må vi ikke så frø på upløjet jord, hvor tone og tisler har vokset sig tætte og er viklet ind i hinanden på utallige måder. Vi skal konstant dyrke vores forhærdede hjerte. Kort sagt, vi skal pløje det. Kun når vores hjerter bliver smukke som god jord, kan vi bære smuk frugt 30-fold, 60-fold eller endda 100-fold. Lad os se på Matteus kapitel 9, vers 18 sammen. Mens han talte til dem om dette, kom der en synagogforstander og kastede sig ned for ham og sagde: Min datter er lige død. Men kom og læg din hånd på hende, så vil hun leve. Jesus rejste sig og fulgte med ham sammen med sine disciple. Men se, en kvinde, der i 12 år havde lidt af blødninger, nærmede sig Jesus bagfra og rørte ved kvæsten på hans kappe. For hun sagde ved sig selv, bare jeg rører ved hans kappe, bliver jeg frelst. Jesus vendte sig om, så hende og sagde, vær frimodig, datter, din tro har frelst dig. Og fra det øjeblik var kvinden frelst. På Jesu tid tænkte de fleste på ham som en simpel tømmersøn og betragtede ham som en almindelig person med en lav status. Men denne kvinde troede fuldt og fast på, at Jesus kunne gøre alt, og tænkte, hvis jeg bare rører ved hans kappe, vil jeg blive helbredt. Selvom alle havde det samme ydre udseende som et menneske, havde de hver især forskellige niveauer af tro i den usynlige verden. Jesus kendte hjertet hos den kvinde, der stille rørte ved hans kappe, og sagde, Kvinde, din tro har helbredt dig. Når vi alle har et hjerte som kvinden, der rørte ved Jesu kappe, vil vi så ikke være i stand til at bære smuk frugt hundrede eller endda tusind det kan ses som frøet, der faldt på god jord. Lad os fortsætte med vers 23. Da Jesus kom til synagogforstanderens hus og så fløjtespillerne og skaren, der larmede, sagde han, gå væk, pigen er ikke død, hun sover. De lå af ham, men da skaren var jæd bort, gik han ind og tog hendes hånd, og pigen rejste sig op. Og rygtet derom kom ud over hele den del af landet. Da Jesus gik videre derfra, fulgte to blinde efter ham, de råbte, forbarm dig over os, Davids søn. Da han var kommet hjem, kom de blinde hen til ham, og Jesus spurgte dem, tror I, at jeg kan gøre det? De svarede, Ja, herre. Der rørte han ved deres øjne og sagde, det skal ske jer, ja, som I tror. Og deres øjne åbnedes. Disse menneskers hjerte er som virkelig god jord. Alle kan tage den samme handling, men det vigtige punkt er dette, med hvilken tankegang foretog de en sådan handling? Her i dette vers råbte to blinde mænd, vær venlig at åbne vores øjne. Alle kan råbe sådan, men det, vi skal være opmærksomme på, er den tro og det hjerte, de havde. De tyllede ikke i deres hjerter. Der var absolut ingen korruption eller fejl i deres tro på Kristus. Derfor, da Jesus sagde, lad det ske jer efter jeres tro, blev deres øjne åbnet. Fra nu af skal vi også have sådanne hjerter, hjerter, der kan modtage svar. Jeg håber, at du og jeg vil være i stand til at slippe af med tone og tisler i vores hjerter og gøre vores hjerte smukt som god jord, så vi kan bære smuk frugt 100 folk eller 1000 folk.